kamera. Prøv du bare at skræmme mig ud? Hvad? Ja. Hold nu kæft, mand. Du ligner seriøst noget, der er løg med den her maske, mand. Du er ikke væk, mand. Har du filmet det? Ja. Oh my god. Du har filmet det. Det er jeg lidt spændt på at se. Så ja, nogle gange så får han altså også mig, så...